Sport og Fitness tilbyder vi et rigtig dejligt træningsmiljø, fordi hos os er der nemlig plads til alle. Vi tilbyder et gratis træningsprogram, der tager udgangspunkt i Sundhedsstyrelsens anbefalinger. Sammen med en instruktør udarbejder vi et træningsprogram, som tager udgangspunkt i dine ønsker og mål. Alt er inkluderet i medlemskabet, og så er der selvfølgelig gratis kaffe og te på kanden. Jeg træner i sport og fitness for at holde kroppen i gang og fysikken i orden. Og det gør jeg, fordi at man ikke, jo som det er bekendt, stoppe alderdommen, men man kan måske gøre den lidt lettere. Desuden er der også en væsentlig årsag til, at jeg går hen, det er, at tingene er i orden. Der er ren, og der er pæn og et venligt personale, som altid står til rådighed. Og endelig er der måske ikke mindst det sociale islet, hvor vi alle sammen mødes til en kop kaffe, når vi er færdige med at træne og lige få sludret og få orden i hverdagssituationen. Find din lokale sport- og fitnessafdeling på sportogfitness.dk.